skal vi tale om en ny dansk actionfilm. Den hedder De Lydløse, og den handler om et af de største kup, der er blevet begået herhjemme. Og derfor er der en rigtig god grund til, at det er dig, der sidder der. Velkommen til, Bent Isager. Tak skal du have. Tidligere drabsefterforsker og efterforskningschef. Ja. Og når jeg siger, der er en god grund, så er det jo fordi, det var faktisk dig, der efterforskede lige præcis det røveri i 2008. Af dansk værdihåndtering, som den her film handler om. Og det skal vi jo, så derfor tænkte, det kunne være interessant at høre dit bud på, hvordan du oplever denne her film. Er du egentlig sådan til actionfilm sådan helt generelt? Nej, lad mig lige starte et andet sted. Jeg skal nok lige lave politikers svar. Jeg var efterforskningschef. Der var jo rigtig mange medarbejdere, som efterforskningen sag, og der var de facto en efterforskningsleder, som styrede det benhårdt, og en dygtig anklagemyndighed. Der var rigtig mange, men jeg havde det overordnede ansvar. Ja. Og så tilbage. Og det var to år optravle, ikke? Ja, for de slog os jo i virkelighedens verden. De slog os jo på dagen. De overgik os i motorkraft og ildkraft og kom væk. Og så stod man jo lidt for pjusket tilbage og sagde, hvad gør vi så? Og nu sagde du, et af Danmarks historiens største. Det er stadigvæk i dag Danmarks historiens største. Jeg er lidt i tvivl om beløb, fordi at i den her film, har de lavet en, og det kan vi jo vende tilbage til, men hovedpersonen er en bokser, der hedder Kasper. Han er dansk. Og for ham kommer det til at betyde noget, hvor mange penge, der faktisk ender med at blive røvet. I filmen, der er der et tal, der hedder 71 millioner kroner, som figurerer. Det kan ikke finde nogen andre steder, fordi der ligger den måske på omkring 62, mellem 62 og 66. Så hvad er det reelle? Kan man sige det? Ja, det kan man godt, og nu er det så mange år siden. Det reelle beløb, det er på den anden side 70. Er den det? Ja, men det er jo fordi, det man skal huske på, det her, de her millioner og milliarder, som dengang blev håndteret i kontanter, de var jo lige kommet ind, de var jo ikke talt op, de var jo ikke nummereret. De rager til sig, så det er jo et schismang af, hvor mange det er, men det er vi ser det som Danmarks historiens største, og det, som vi også på Vestegnen havde haft ganske få måneder før, nemlig Loomis røveri, som også er med i filmen her, ja, det er stadigvæk Danmarks næststørste røveri, så det var to kæmpe sager, der ramte vores lille politikreds med få måneders mellemrum. Ja. Kæmpe, kæmpe sag, og det var det. Nej, lad os høre, hvad du. Nej, men lad os holde fast i virkeligheden et øjeblik, ja, nu når du sidder her. Ikke? Ja. Fordi hvis vi lige tager fat i selve sagen. 2008, dansk værdihåndtering. Så vidt jeg har læst mig frem til, så inkluderede det omkring 25 mand af alle mulige nationaliteter i virkeligheden. Ikke? Deromkring. Sådan som vi har set det hele tiden, siger dansk værdihåndtering 10. august tidligere om morgenen 2008. Omkring 20 mand var involveret i det, og vi endte jo med at få dømt de 15. Så jeg kan jo godt regne ud, vi fik dem ikke alle, men vi fik de toneangivende. Det kan jeg nu også se, der står på efterskriften i filmen. Ikke? Ja. Men vi fik dømt 15 langvarige fængselsstraffe. Der var rigtig mange involveret i det, fordi som også filmen jo loyalt beskriver, alt planlægningen, forberedelserne, partisansømmene, de stjålne skraldebiler, ildspåsættelserne, bevæbningen, det var en meget voldsom og professionel setup. Og det, som jo bliver et tema, som du siger med hovedpersonen Kasper, bokseren i filmen, det er nærmest sådan stolthedsmæssigt, han vil have, det skal være det største, så derfor går han meget op i Loomis-røveriet. Og vi sad nemlig på Vestegnen og var travlt optaget med det, der nu er Danmarks næststørste røveri. Som sker samme år. Ja, 1. april samme år, altså nogle måneder før, hvor man brager igennem med bulldozer og bevæbning og ild og hele sammen enorme. Og vi har aldrig set det i Danmark før. Vi har set det i Sverige, men vi har aldrig set det i Danmark. Og vi var jo nogle efterforskere og efterforskningschefer, så tænkte, kommer det her til Danmark en dag? For det bliver voldsomt. Der var politifolk, der blev dræbt i Sverige. Der var gidseltagninger. Der var meget, meget voldsom kriminalitet. Mm. Og vi har slet ikke set det, selvom vi jo godt vidste i Danmark, hvad de centralerne dengang, de lå enten i Østjylland eller på Københavnske Vestegn. Og jeg tror, det er reelt nok, som man også ser i filmen der, at der sidder nogen og siger, de siger måske ikke udtryk, det er som at tage slik for børn, men i Danmark er de her firmaer slet ikke på det tidspunkt op i gear til at passe på de mange penge. Nej. Det blev de så derefter. Vi blev også taget lidt med bukserne nede, fordi vi kom jo derud, og der var jo bevæbnede folk ud, men vi var jo slet ikke bevæbnede dengang til at imødegå det. Det er dansk politi i dag, for den her sag
og Krudttønden og Ytterøjer i Sverige, i Norge. Alt det har været med til, at politiet nu har skærpet den her operative parathed, så man døgn rundt er meget mere parat til at gå i gang med den store, uvarslede hændelse, som lige pludselig rammer os. Det kan være terror, det kan være svært bevæbnede røver osv. Så sagen har, udover den er exceptionel, også retsmæssigt, fordi at fordømme så mange for at begå det her i forening, det var første gang også, det var sket, så der er skrevet retshistorie med sagen, og en enorm efterforskning, fordi vi måtte jo så bruge, ja, rigtig mange efterforskere måtte jeg bruge i et par år, for at stille og roligt. Vi hentede de her gerningsmænd stille og roligt, som vi fandt frem til. Jeg har læst et sted, at du havde altså sådan et sted mellem 10 og 14 mand på sagen i 2 år. I starten havde endnu flere. Ja. Så klart, efterhånden som vi fik anholdt, og så skulle der afhøres, så skulle man, kunne man bruge færre. Anklagemyndigheden begyndte jo at forberede en af de største retssager, vi nogensinde har haft på Vestegnen. Ikke? Og det her var karakteriseret af, at de her gerningsmænd, det var topprofessionelle gerningsmænd, ja, de sagde altså ikke ret meget. De havde ikke meget at sige til politiet, vel? Mm. Så tingene skulle bevises med det, vi kalder kædebevis. Det er jo telekommunikation, det er DNA. Alt, hvad dansk politi havde i værktøjskassen, det måtte vi bruge på et journalnummer, et luset røveri. Godt nok et stort det der slagsen, men det man skal huske på, samtidig så var der jo drab, voldtægt, røveri og indbrud, alt muligt andet. Det er en enorm belastning for en enkelt politikreds at stå med to så store sager. Ja, det er klart. Både Loomis og så ved Dansk Værdihåndtering. Men Dansk Værdihåndtering er en speciel sag, både, og der er skrevet retshistorie på grund af nogle ting med at få folk dømt i forening, så, som man ikke har set før. Så hvordan er skabt præcedens? Ja, ja. Men hvad tænkte du om, at da du hørte, at der skulle laves en dansk actionfilm omkring det her røveri, Bent? Jamen jeg tænkte, er det nu noget dokumentaragtigt, eller er det baseret på virkelige hændelser? Det tror jeg faktisk, det er det, de skriver i filmen. Jo, men jeg var altid lidt skeptisk, for jeg tænker, hvad vil de her film skabe og lave? Det er jo din verden. Vil de skabe? Vi sidder i biografen og får sympati for hovedpersonerne. Nu vidste jeg slet ikke på det tidspunkt, der stort set ingen politifolk medvirke. Det er jo ikke opklaringen, der bliver vist af. Det er røveriet. Ja. Opklaringen. Må jeg sige det her for rullende? Opklaring, arbejdet er jo ikke, det er jo røveriet, vi følger. Ja, det er ja, men det er ikke at spoile så meget. Ja, så det jeg tænkte, bare vi nu ikke får serveret sådan, at vi skal have sympati, at det bliver helte, og det bliver, og det synes jeg egentlig, filmen håndterer meget godt, hvis jeg må tillade mig at sige det. Ja, ja. Og hvad med altså, ham der Kasper Bokseren, som ja, bliver spillet af Gustav Giese i filmen, han er vel en ren fiktiv, opdigtet karakter til filmens formål? Ja, det er de alle sammen, men jeg kan se, at man har kigget meget. Nu vil jeg ikke se at sige, at den er den. Altså ham, der bliver kaldt marokkaner, ja, som bliver spillet af en stor fransk skuespiller, ja, Ada Kalib, ja, som også var med i Profeten og ja, Zero Dark Thirty. Ja, jeg har set ham før, ja. Han blev kaldt marokkaneren, ja, og han ligner jo altså, til forveksling en franskmand, som var involveret i planlægningen. Man kunne godt få den tanke, at den fransk Algier, som var en af hovedmændene i det, det er nok den Algier, der bliver kaldt marokkaneren. Der er også noget med Gustav Gieses bokser, og der er nogle af de andre, man har gået tæt på nogen, men jeg vil bare ikke sidde og sige, at den og den er en til en den, okay, men det ligger der, men det der, minder om en, som faktisk var involveret. Der er mange ting i det, hvor jeg kan genkende, ja, det var sådan, så er der selvfølgelig, det er jo fiktion det her, så det er jo en helt anden, men man har hentet meget inspiration, kan jeg se, fra den virkelige, fra de virkelige gerningsmænd. Ja. Så har du så tænkt nogle steder, Bent, ej, det der, det, der har de skulle skrue lidt for meget op knapperne, eller der er de... Ja, det må jeg sige. Der er de skruet meget op, og nogen har skruet meget ned, og det her, sådan var det slet ikke i virkeligheden. Noget af den voldsparathed og den kynisme, der ligger i blandt organiserede kriminelle, det skal man jo aldrig glemme, uanset hvor mange film man laver. Folk, der laver den slags, de er villige til at gå rigtig langt med vold og våben, uanset. Men det viser filmen også, ja, et af de der første svenske røverier, som de forsøger. Ja, det er forsøger. Godt lavet, synes jeg. Den hele den scene fra Sverige der, med den kvindelige vagt der, så hendes nye mandlige, det synes jeg godt nok er godt. Fordi der viser du den der kynisme og voldsparathed, som de faktisk er i stand til. Jeg synes jo også, man ser nogle af det, der foregår i Danmark og sådan noget. Jeg synes, den rammer super godt. Jeg følte mig underholdt, og ikke ødelagt af, at jeg kender sagen. Jeg havde nogle ting, jeg synes, det var fremragende skuespil, men jeg havde en ting, for eksempel, det vil jeg gerne høre dit take på, fordi den der kvinde, er det ikke Amanda Collin, hvad hedder Colleen, det? Colleen, der spiller den.
Hun spiller en kvindelig vagt, ja, som lidt aspirerer til at blive politibetjent. Ja. Ikke? Og jeg synes egentlig, det er interessant at følge hendes liv. Også følge optagelsesprøven på politiskolen. Det vil bare sige, det er rigtig godt lavet. Okay. Det er sådan, det er. Okay. Det er nogle gode scener, der er der omkring, hvad hun er igennem for at komme ind i politiet. Men jeg er lidt svært ved at forstå, hvad meningen er med den historie. Ja. Jeg tror på tidspunkt, hun skal nok danne par, eller bliver forelsket, eller hvad ved jeg, en af røven. Eller. Men det kører lidt abrupt. Jeg forstår ikke helt. Hvad er egentlig meningen med hendes historie? Ja, men det synes jeg faktisk er en virkelig god pointe i forhold til, hvad det er, det hendes historie skal. Ja. Udover at vise, for hun spiller godt, og hun er god, og sådan. Men jeg har svært ved at se, hvad ideen er. Og der var ikke nogen vagt, privat vagt, der ligesom stillede sig i vejen? Jo, det var der. Okay. Der var en mandlig vagt, ja, som da røverne nærmer sig, inden politiet kommer, han kom ud. Han bliver lige mødt af en pistol, og så er han i øvrigt meget fornuftig, så er han væk. Så er han væk. Der er ingen kommunikation, der er ingen vold, der er ingen... Okay, der bliver så han, der er de i hvert fald skruet. Der er de skruet vildt op, og den der kvinde, nu skal jeg ikke tale ondt om den her udseende på den der mandlige vagt, det gik ud over. Man gør det jo med en nydelig, for at sige det mildt, en nydelig kvinde her i filmen, så der er jo sådan ligesom en... Og en kvinde i det hele taget. Ja, og det hele taget en kvinde, ja, ikke? Og det skifter man ud. Men jeg har bare svært ved, jeg synes, hun spiller glimrende, Colleen der, men jeg har svært ved at forstå meningen med den historie, hvorfor den skulle køre. Ja. Fordi der var ikke nogen... Men det giver der faktisk ret i. Ja. Men jeg synes, den fungerer som en, det er jo Frederik Louis Hvid, som også har været med til at lave Shorta, sammen med Anders Ølholm. Og jeg synes også, det var en fremragende film. Ja. Præcis. Ja. Og så har han jo også lavet Huset. Ja. Serien Huset med Michael Nord. Ja. Men det er hans første solospillefilm. Og jeg synes, han leverer noget, vi faktisk sjældent ser herhjemme. Altså en dansk actionfilm, som virkelig går til den. Ja. Og går efter at være sådan den rene vare på den måde, uden at blande sådan alt for meget social realisme for sådan ret ind i det. Så jeg synes sådan rent intensitetsmæssigt, der holder den fast i dig. Det gør den også, og det, jeg føler mig godt, og synes, altså de spiller godt, og så synes jeg actionscener, røveriet, hvor de jo kom ind via et nabofirma til Dansk Værdihåndtering, nemlig det her Milton, og hele det der med gummigeden. Jeg synes, det er rigtig godt lavet. Det må jeg simpelthen sige. Så det var virkeligheds... Ja, og det var virkelighed. Det var sådan, okay, de kom ind. Okay. Det var at lave et indbrud i et relativt ufarligt... De lavede gasfyr eller varmeanlæg i Milton, men Dan havde jo en væg op mod Dansk Værdihåndtering, og det havde røverne også i virkeligheden set ud af. Det er det svage punkt. Det er, hvis vi kan gå igennem den væg der. Og det synes jeg bliver, det synes jeg bliver ret godt. Det viser de ret godt. Ja, det synes jeg. Så det er hele historien om, hvordan det her kup bliver planlagt, og hvordan det bliver udført. Ja. Og så det sidste spørgsmål. Og så også synes jeg, de rammer godt nogle af de her skuespil. Jeg synes, det er fremragende, både de svenske og de danske, og ham der, der bliver kaldt marokkaneren. For du får en fornemmelse, som ser af, som også passer virkeligheden. Hvad er egentlig drivet for de her røver? Og det er det der med at få fat i de der mange penge. Ja. Og så, at kan vi gøre det her? Kan vi virkelig gennemføre det her? Så det synes jeg, de rammer meget godt. For det var også det, der var. Det er mange penge, og at få fat i så mange penge, uanset det er 65 eller 70, eller godt for 70 millioner. Fordi har du først penge. Der er mange, der siger, hvorfor finder man ikke nogen flere af de penge? I dag er mange, der tror, at hvis det er via nettet og via transaktionsspor, så er det svært, men så kan du følge pengene. Lige så snart de her penge, de er ude, så er de jo umulige at genkende. Det var nemlig det, jeg ville stille spørgsmål til, Ben. Ja. Så tak for det. Det er jo, at der er jo kun 4 millioner af alle de stjålne penge ved det kup, som er blevet fundet igen. Ja. Hvor bliver de af? Hvor er alle de andre penge hen? Det er jo det berømte, det er et godt spørgsmål, ja, fordi mange af dem er blevet brugt. Der gik jo noget tid, inden vi fik opklaret, som sagt, vi måtte jo bruge alt internationalt politisamarbejde. Jeg var selv i Sverige hos Rikskriminalen mange gange, fordi der var spor til Sverige. Det var et stort internationalt politisamarbejde. Mm. Og tiden gik jo, og de her penge blev efterhånden brugt og fordelt, og nogen skyldte, og nogen blev gravet ned. For jeg tror, den sidste scene her i, hvor hovedpersonen... Skal vi ikke røbe? Nej, Kasper står. Det er nok et meget godt billede af, hvor nogle af pengene egentlig bliver af. Dem, der ikke er brugt i overhandlingsbanen. For nogle af de her mænd, de er jo handlingsparate, og de kan også finde ud af at bruge rigtig mange penge. Og nogle af de andre store, kendte svenske røvere er blevet interviewet og fortalt om, hvad der egentlig, altså dem andre røverier, hvad der egentlig har drevet dem. Og det er jo det der med at få fat i så mange penge ved list, planlægning, voldsparathed, våben og
kunne sige sig selv, det kunne vi, og nu står vi med alle de her penge. Det er en kæmpe stor drivekraft for nogle af de her professionelle røvere. Ja. Men altså, igen må man jo sige, i virkelighedens verden, som her, at de bliver indhentet. Der er jo en pudsig scene, hvor Kasper står sammen med marokkaneren og siger, du ved godt, du bliver fanget. Du ved godt, vi bliver taget for det. Ja. Ja. Og det efterlader i hvert fald også ser til at sige, det var sådan set ikke det, der drejede sig om at få penge. Det var bare det, vi gjorde det. Ja. Og den får nok lidt for meget pondus i filmen, tror jeg. For jeg tror, det er pengene, det de penge, her går efter. Ja, ja. Så det lyder jo, som om du er ret begejstret, Bent. Du skal give stjerner. Du har mellem 0 og 6 stjerner. Så hvor lander du henne her til de lydløse? Jamen, jeg tror, jeg lander på en 4, og det kan lyde lidt povert. Det er jo mellem 0 og 6. 4 er god sted. Ja, for jeg synes, ja. Der er nogle ting, og jeg kan ikke engang sige, hvad det er, men det er jo ikke sådan, jeg var helt op at sige. Men jeg synes, det er en fremragende film, godt skruet sammen, en god actionfilm. Jeg kan genkende, den påstår ikke, det er sandheden, den siger, det er baseret på virkelige hændelser. Det er så glimrende. Og så synes jeg, det er fint, den måde, den beskriver planlæggende og gennemførelsen af røveriet. Og jeg synes, det er nogle gode karakterer. Jeg tror, en af mine kritikpunkter, det er, og det er nok mig, der ikke er filmkyndig nok, den historie med Colleen der, den har jeg altså lidt svært. Den irriterede mig lidt. Ja. Og det er sgu nok, det viser nok bare, at jeg ikke har forstand på film. Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg giver dig faktisk ret. Jeg kunne nærmest ikke sige det bedre selv, Ben. Nå. Og jeg lander også på 4. Nå. Ja. Det gør jeg. Jeg synes, det er en gedigen action. Den er ikke sådan helt op og river flå os rundt. Altså, men den holder en sådan en steady intensitet hele vejen igennem. Og Gustav Giese spiller virkelig, virkelig godt. Han står altså på alle måder skarp. Hans kropssprog bare. Og jeg synes også, han har en mimik og et ansigtsudtryk, som passer til det. Man kan se en gang imellem, når følelserne eller vreden eller aggressiviteten. Jeg synes, det er fremragende spillet. Ja. Og ham franskmand, som jeg ikke kan huske, hvad hedder skuespilleren, han gør det godt. En noget mere afdæmpet, bortset fra den der meget voldsomme scene. Men man er ikke i tvivl om, at... Nej, du er ikke i tvivl om, at voldsparten hende ligger meget tæt under overfladen. Ja. Så 2x4 stjerner til en god dansk actionfilm til de lydløse.